En 26-årig mand svæver stadig i livsfare her over middag lørdag. Det sker efter, at han lørdag morgen blev knivstukket. Sydøstjyllands politi fik anmeldelsen kl. 7.05, og de kørte til adressen her i Vestergade i det hvide grå hus herovre på hjørnet. Og da de kommer frem, der finder de den 26-årige mand, der er blevet knivstukket, livstruende i brystet. Det senere kom frem, at han i alt har fået 4 knivstik. I lejligheden finder man også en 19-årig mand, som politiet fortæller, at den formodede gerningsmand, den 19-årige, har fortalt til politiet, at han umiddelbart inden knivstikkeriet har taget noget sovemedicin, en masse sovepiller, som han har skyllet ned med alkohol, og herefter har udført knivstikkeriet. Den 19-årige mand har som følge af sovemedicin været meget sløv, og er herefter blevet overført fra politiet til Regionshospitalet Horsens, hvor man har valgt at udpumpe ham, og hvor han efterfølgende er blevet indlagt på intensiv afdeling. Der er lagt op til, at den 19-årige mand her til eftermiddag, senere i dag, bliver fremstillet i grundlovsforhør ved retten i Kolding. Hvorvidt han selv kan deltage, er ikke helt klarlagt. Men kan han ikke det, så vil han blive fremstillet in absentia, det vil sige, at han ikke selv er til stede. I morges i lejligheden var det også sådan, at der var en 18-årig pige til stede, som også blev snittet med kniven, men hun fik kun overfladiske snitsår. Sydøstjyllands politi har bekræftet, at der er en eller anden form for relation mellem offer og gerningsmand. Hvad den relation bygger på, har vi ikke sådan for alvor kunne få noget at vide om. Det har tidligere været fremme, at det måske har handlet om jalousi, det her knivstikkeri, men det ved vi ikke med sikkerhed. Det står også fast, at den 19-årige allerede er kendt af politiet.